Jo, velkommen til den her video alle sammen. Vi skal åbne pakkerne, som I har bestemt, vi skulle bestille. For 10.000 kroner? Det er nemlig rigtigt. For en måned siden lavede vi en video, hvor I, vores følgere, skulle bestemme, hvad vi skulle bestille for 10.000 kroner. Og endelig har vi pakkerne. Yes, man! Der kom noget fra udlandet og sådan noget, så vi skulle lige vente lige på, at det hele blev samlet. Men vi har det hele bag os nu. Så vi håber, I er klar. 2.000 af kronerne, det gik til velgørenhed. Og det var simpelthen, fordi der var så mange af jer, der skrev, at vi skulle donere nogle penge til en god sag. Og det blev julehjælp og Kræftens Bekæmpelse. Så der er for 8.000 kroner her i pakker. Lad os bare hoppe ind i det. Vi har snakket om at starte med planterne, fordi de er jo ikke rigtig pakket ind. Og de kom meget hurtigt. Virkelig hurtigt. Virkelig flotte også. Virkelig flotte. Vi er glade for dem. Og jeg tror, de her de kostede 1.000 kroner. Kan det ikke passe? Tilsammen, ja. Det var sådan en pakke. To flotte planter. De kom sådan lige, da vi havde bestilt dem, så de har bare stået og hygget sig herhjemme. Den er kæmpe. Stor. Den er høj og flot, og de klarer sig virkelig godt, så det er vi glade for, fordi vi er de bedste til at passe på planter. Men vi er så glade for dem. Og lad os bare springe til de næste pakker. Jeg glæder mig virkelig, fordi jeg kan ikke huske, hvad der er i den. Skal jeg bare starte med at finde en? Du starter. Og vi tager det bare i random rækkefølge. Jeg kan godt huske det der. Kan du huske det? Ja, jeg kan se, hvad der er. Det er Pikachu, er det ikke? Jo, det er. Er det Pikachu? Det var det fra udlandet, tror jeg. Var det ikke fra sådan en eller anden udenlandsk et eller andet side? Er det oppusligt, eller hvordan var det her? Nej, det er en af de der dragter, der puser sig op, ja. Ej, må jeg gerne have den? Vil du prøve den? Ja, må jeg. Okay, du gør det. Vi ses, når jeg er i det. Du ser da godt ud, hva'? Er der jo ikke luft i endnu? Nej, vi har nemlig den her maskine her, man kan tænde. Hej! Woohoo! Ser det godt ud? Ja, det er da meget fedt. Ej, man kan se din krop igennem. Ej, hvor ser det sjovt ud. Helt seriøst, alle sammen. Prøv at forestille jer, I hjemme hos jer selv, og så går I ud på gang, og så bliver I jagtet af det her. Det var virkelig et flot kostyme. Det var det. Nu er det jo min tur, og der er altså rimelig mange store pakker, så jeg tænker at tage den her. What? Jeg har fuldstændig glemt alt om den her. Det giver jo ikke mening. Altså, vi filmer den her video, når det er den 20. december. Så vi har altså meget, og altså, vi skal lige smage noget af det her. Altså, what? Hvordan får man den her ud? Hvorfor har vi bestilt den? Vi lavede jo den her video, hvor I derude skulle bestemme, hvad vi skulle bestille hjem sådan før december. Så selvfølgelig er der noget med juleting og sådan noget. Jasmin, det var i starten af november, vi filmede den. Men hvis I ikke har set videoen, så husk at se den i kortet, før vi åbner flere pakker, okay? Også i julekalenderen var der mange fans, der faktisk havde den her på deres værelse. Det er rigtigt. Så nu er det endelig blevet vores tid til at lige teste den. Ej, jeg glæder mig ualmindeligt meget. Okay, du må vælge en, jeg må vælge. Jeg vil en god lov, okay? Ej, what? American Grill. Ej, jeg bliver lige nødt til at prøve en til. Ej, det er min tur. Min tur, du. Åh, okay. Den var god! What? Den skal jeg prøve. Det er jo en eller anden mystery. Jeg vidste ikke, der var sådan nogen, hvor man ikke vidste, hvad der er i. Vidste du ikke? Jeg har set det. Nå, bare sour cream. Nå, nej, det tror jeg ikke. Nej. Kaj, der er kaj. Eller gurkemeje, men kaj. Den er sindssygt godt. Ja, den er meget god. Altså, man er næsten bedre en sour cream and onion. Men Jasmin, vi er jo lidt bagud. Ja, vi er lidt bagud. Lad os lige prøve noget. Man må godt lige gøre sådan her. En sour cream and onion. Mystery! Osterrejer! Ad! American Grill. Det må være sour cream and onion. Nej, fordi det er jo mystery, Mika. Det er nogle nye smag. Er det nye smag? Ja, det er det. Det er derfor, det smager så godt. Ej. Hvad er det? Ej, hvad er det, der smager af? Bønner? Jeg ved det ikke. Det er svært. Okay, mega sjov kalender. Jasmin, skal jeg tage en lille eller en stor? Stor. Den er nogenlunde stor. Ja. Den vejer jo ingenting. Altså, den kunne lige så godt være tom, den her. Lad os se. Okay. Det er løgn. Har vi seriøst bestilt endnu en julekalender? Er det for sjov? Ej, er det til Baloo? Baloo bliver faktisk lige nu passet, men vi henter ham om sådan 2 timer eller sådan noget. Så jeg tænker lige, vi skal se, om man kan lide den her kalender, når han kommer hjem. Så lad os lige hoppe lidt frem i tiden, når Baloo er hjemme. Julekalendertid. Engle op. Er det nummer 20? Det er 20, han farer på. Den er god, tror jeg. Ja, værsgo. Så det er jo egentlig bare en julekalender med godbidder. Det er ikke dårligt. Ej, hvad er det? Jeg ved vitterligt ikke, hvad det her er. Danse. Det er blevet så god. Det er så dygtig til at danse. Er det virkelig blevet god? Er det sindssygt god? Det er helt imponerende, det der. Okay, så tager jeg altså lidt mindre af. Men den er godt nok heavy. Den er virkelig lille mamma. Jeg ved, hvad det er. Ej, hvordan... Den er tung. Glæd jer til den her. Jeg mener det. Kan I gætte, hvad det her er, ud fra at have set den sidste video? Den er tung. Den er ikke super stor. Hej! Giant gummy bear! Ej, hvor er det sindssygt. Der er over 6.000 kalorier i den der gummibamse. I den her gummibamse. Jeg er til at hive den op. Ja. Den store vingummibamse. Den er... What? Se den her! Jeg er i chok. Ej, vi bliver nødt til at smage den. Vi bliver nødt til at tage den. Og det er sådan, det er jo en stor vingummibamse. Wow! Ej, den er så fedt. Jeg... Jeg kan ikke forstå det her. Vi tager en bid af øret. 3, 2, 1.
Ikke dårligt. Ikke helt dårligt. Okay, den røde her smager faktisk sådan fint nok. Jeg begynder at få det lidt klamt. Ja, det er klamt. Man skal virkelig heller ikke have for meget af den her, fordi det er så syntetisk og sådan... Det er ikke sådan hypo-kvalitet. Nej, jeg prøver at bide af det brune. Mm. Ej, den er faktisk meget lækker. Det smager anderledes. Mm. Og det er lidt mere cola-agtigt. Kedeligt. Nu tror jeg også, man har fået dagens slik. Det tror jeg også. Okay, jeg skal ikke have mere af den bamse. Jeg skal altså, jeg bliver lige nødt til at se, hvad den har kostet, den her. Okay, prøv at gætte, hvad vi har givet for den der bamse. Jeg skal bare tænke på, det en vingummi bamse. Den er selvfølgelig stor. Jeg tror, den kostede sådan 300 kroner eller sådan. Det er rigtigt. Den kostede 369 kroner. Sindssygt, jo. Men, Jasmin, så var der lige fragt oveni og nogle andre ting. Så kostede den 784. Har vi betalt 784 for den her lortebamse? Ja, jeg må lige have en sidste bid. Ej, jeg har tænkt mig at give den her til din søster. Ikke mere nu. Nej, nu bliver det rigtig klamt. Lad os hoppe videre. Okay, næste pakke. Hvad skal jeg vælge? Jeg tror, jeg vælger sådan en pose af en art. Jeg synes stadig, der er mange store pakker, så jeg tror lige, at få fjernet en stor pakke. Den her. Ej, jeg har glædet mig. Hvorfor er det den farve der? Ikke den, vi bestilte i. Er du sikker? Okay, nu skal jeg se, hvad der er. Hvad? Har vi bestilt? Hvorfor er der tre? Det er en fejl, tror jeg. Hvad? Hvorfor er der tre? Men de er jo sindssygt fede, jo. Jeg er så forvirret lige nu. Når du har fået både dem der og dem der. Nej, det her er min størrelse. Og det her er min størrelse. Og det er min størrelse. Vi kommer til at tage to af dem her i kog. Ups. Det må jeg undskylde. Vi kan give dem til din mor i julegave. Åh, de dufter sygt godt, men Mika, jeg kan meget bedre lide din farve. Jamen, jeg sagde jo, at du sikkert ville synes, at den her farve var fed. Jeg er faktisk i chok. Den passer perfekt. Jeg er i chok. Men de er jo mega flotte, altså. Okay, der er lidt sådan, min tær rammer tænderne. Mine er faktisk rimelig store, men jeg kan bedst lide dine, må jeg sige. Ej, de er jo for fede. Prøv at se mit outfit lige nu, Sofie. Prøv at se mit outfit. Blå bukser, fede sutter. Det bliver nej herfra, Mika. Mener du, at du ikke synes, de er fede? Er det kun noget, du siger, fordi du selv vil have dem? Nej, jeg synes faktisk, de er lidt mærkelige. Altså, jeg har tænkt mig at gå rundt i dem. Det er 100% ting. Det bliver så pinligt. Du skal også i offentligheden. Nej. Det bliver et kæmpe nej herfra. Altså, jeg elsker dem. Okay, der er nogle små poser. Nej. Det er fedt. Nej, hvor er det fedt. Det er den her krystal hair remover. Den fjerner simpelthen hud. Ikke hud. Overhovedet ikke. Ej, det håber jeg virkelig ikke, den gør. Den fjerner simpelthen hår. Og det skal vi prøve af på Mikas ben. Nej, jo, dit, skal. Nej, dit. Jeg har ikke hår på benene. Det har jeg ikke. Okay, Mika, frem med dit ben. Er det mine, der skal ske noget? Øv! Hvad? Hvad er det for noget? Jeg er i chok. Jeg er absolut i chok. Hvad er det der? Ej, du har altså mistet noget hår. Ej, det bliver sådan nogle knuder. Det er min hjælp mig. Jeg kan ikke få de her knuder ud. Jeg bliver jo nødt til at klippe de her knuder af. Det forstår jeg ikke. Er det fordi, det er kun til sådan små stubbe? Nej, jeg tror det er rigtigt. Jeg tror bare, din hår er lidt langt. Altså, jeg vil nok sige, at den virker til at fungere, men man skal godt nok arbejde med den. Jeg tror måske, at korte hår. Lidt ligesom hvis du har barberet dine ben, og så venter et par dage, og så har du nogle små sorte prikker, så kan man bruge den der. Sådan nogle lange bjørnehår, som jeg har, der tror jeg ikke lige, det virker så godt. Men altså, min tur. Er det der vælge mig med nu? Jeg tager bare den her. Party King. Are you kidding me? Laver I sjov med mig? Åh ja, den kan jeg... Nu, ja. Den siger noget. Nej, der er mere. Yes! Hvor er det fedt. Yes, hvor er det fedt. Yes, hvor er det fedt. Et julemandskostyme til Baloo, det skal altså prøves på ham. Han skal have det på juleaften. Det skal han. Og så bestiller vi den her speedpue. Den skal Baloo altså også prøve på. En lille nissehue. Den kommer ikke til at sidde fast. Nå. Ej, det skal vi prøve Baloo på ham. Vi skal. Den prøver vi også lige på ham. Er du klar? Det er julemandstrøjen, du skal have på. Ej, hvor ser du glad ud. Er du glad, Baloo? Så. Er du glad? Rigtig. Han ligner en lille julemand. Du er så sød. Det er et sæt julekostyme. Ja, det er virkelig. Men jeg tror, at hatten er lidt irriterende. Ja, det tror jeg også. Det er mest i billeder, tænker jeg. Her er speedpoolen. Baloo! Mika, må jeg gerne bede om den pakke derovre? Den her? Ja, den du kommer til at åbne. Det skal lige siges, at grunden til, at den her den er lidt åben, det er fordi, at jeg havde glemt, at vi havde lavet den der video, og så der kom en pakke hjem, så skulle jeg lige se, hvad der var. Så var sådan, hov, så jeg ved faktisk godt, hvad der er nede i. Men det kan jeg ikke. Toiletgulv. Hvorfor har I derude sagt, at vi skulle have toiletgulv? Sådan er det jo nogle gange med nogle dejlige følger derude, ikke? Jeg sidder på toilettet nu, og vi åbner den her. Ej, sådan. Hvad sker der med det? Det er jo mega dårligt, det her. Hvor er den her? Bolden her? Er det bare det? Det er bare det. Det mener de seriøst ikke. Det skulle vi have købt. Det giver vi i pakkelejsgave, det er sjovt. Det gør vi. Nå, jeg tager den her kæmpe krabat nu. Og den er altså stor. Okay, den er også tung. En stor orange pakke. Jeg ved ikke, hvad det her er, seriøst. Nå,
Ej, nu ved jeg ikke, hvad det er. Det er et airfryer. Nej, er det rigtigt? Ej, et airfryer. Ej, Mika, den skal vi altså prøve. Hvad er det egentlig, man bruger den her til? Jamen, det er vist noget med, at du kan lave mad på en masse forskellige måder, hvor du ikke behøver ovn, og du kan også lave mad uden at frityre og stege det. Så det var vist, jeg tror, man kan lave sprøde pomfritter med den, men uden olie. Det tror jeg ikke på. Kom med ind i køkkenet, så laver vi nogle pomfritter. Vi skal lige åbne den her airfryer nu og se, hvordan den fungerer. Men jeg har altså også lige skåret en masse kartofler ud til fritter. Og så kan vi teste, om de bliver sprøde. Ej, hvad laver du? Ej, hvor er den flot. Den er mega fin. Okay, den har faktisk en funktion til pomfritter. 25 minutter på 195. Og der står, man godt kan sætte olie til, men vi prøver at gøre det uden olie for at se, hvordan det bliver. Og vi har faktisk også forvarmet den. Wow. Og salt. Ej, det er sådan rigtig McDonald's-agtigt. Ind med den. Tænd pomfritter. Go! Vi ses om 25 minutter. Der er gået 25 minutter nu, og vi er meget spændte for at se, hvordan det ser ud. Du har lige tjekket den en enkelt gang eller to, ikke? Jo, den er mega smart, fordi den siger shake, og så skal man tage den ud og lige ryste. Der kunne jeg se, at de var blevet rimelig mørke. Okay, de er meget brune. Jeg ved ikke, om de er farver. De er meget mørke, men de er ikke sådan brændt, synes jeg. Altså, de er ikke brændte, og de er faktisk også lidt bløde, men prøv lige at høre. Ach, det lyder virkelig. De er sådan på en måde sprøde. Vi skal smage på dem. Jeg synes, det er godt. Jeg synes også, det er lækkert, men man kan godt smage, at der ikke er olie på. Det er mest det. Jamen, de er helt bløde. Jeg elsker det. Jeg synes, at pomfritter skal være sprøde. Det må også være sådan her. Jeg tror, næste gang skal vi prøve med olie. Okay. Men shit, den er genial. Altså, jeg er i chok. Og det er også fedt, man kan lave så mange andre ting. Altså, du kan lave kage i den. Mm. Du kan gøre grøntsager bløde. Den er jeg glad for. Den kommer vi 100% til at bruge meget mere. Ja. Jeg tager den her. Yes! Yes, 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 yes. Slushy maker. Ej, hvor nice. Fresh cut, 5-6 timer. Okay, men så må vi lige lægge den her på køl. Ja, vi spruger den lige frem til i morgen, hvor vi prøver den. Det her er simpelthen slushy makeren. Den har været i fryseren i et døgn nu, så nu skal den testes af. Jeg ved faktisk ikke, om det er sådan, det gør. Det der er slush-ice. Nå, det er jo slush-ice, det her. Prøv at se, der er næsten ikke noget væske tilbage nu. Nu er det bare is. Ej, det er så sejt nu. Det er faktisk godt at smage lidt af sne. Du må lige skrive i kommentaren, hvis vi gjorde det her forkert. Det her, det er dog buttons, hvor din hund kan lære at trykke på knapper. Og så forbinder den lyden af knapperne til, hvad den gerne vil. Så, så kan vi for eksempel lære, at den altid skal bruge den blå til snacks. Lad os prøve. Okay, jeg ved ikke, hvor interesseret Baloo kommer til at være i de her knapper, men de afspiller alle sammen noget virkelig mærkeligt. Men så fandt vi ud af, at man kan indspille på den. Hej, jeg hedder Mika. Oh. Coco. Okay, okay, og så har vi den her. Sit. Hit. Normalt er de her knapper til hunden, som kan trykke på dem, hvis de for eksempel er tørstige eller skal have noget mad. Men det tager lang tid at træne, så nu prøver vi at indspille nogle andre ting. Det er sjovt. Okay, jeg ved ikke, om det kommer til at virke overhovedet på nogen måde. Vi prøver. Det er en meget lang proces det her, bare at lære ham at trykke på knapperne. Men jeg tror, de kan bruges, og jeg har også set andre videoer, at folk bruger det her til at træne deres hunde. Vi skal videre. Nå, vi havde mere for kulstof åbenbart. Yes! Yes! Ja! Yeah! Ej, det er fedt, det er fedt, det er fedt, det er fedt, det er fedt. Ej, jeg har set dem her så meget på TikTok. Hej, alle sammen derude. I skal huske at abonnere på Chef og Mika-kanalen. Okay. Okay, vi har simpelthen tænkt os at prøve dem sammen med Baloo. Lad os gøre det. Jeg tror, Baloo han kommer til at synes, at de er sjove. Baloo, du reagerer ikke? To pakker endnu, Mika. Frit vand. Jeg tror, jeg tager den her. Hvad er det her? Er det helt seriøst bare endnu en julesvitter til Baloo? Det der ligner altså en, vi fik af en følger, og nu kan vi ikke finde den. Det er sådan en med Rudolf. Okay, men den tester vi lige på Baloo, men den er nok for stor. Baloo! Den kan man jo faktisk beholde. Ja, den kan jeg faktisk godt passe noget. Og det er jo sådan en dejlig sweater. Altså, den dækker meget af ham, og så kan han holde varmen hjem. Og sidste pakke for Tema Shop. Nej! Ja tak! Ja tak! Nej, hvor ja, sjovt! Ja tak, ja tak! Nej, hvor sjovt! Nej, hvor sejt! Nej, hvor sejt! Mika! Altså, vi har jo så meget slik herhjemme, og den her maskine er perfekt. Lad os prøve den! Det er simpelthen næste dag, og jeg har lige været i Silvan og købt batterier til den her. Og nu skal vi teste den. Nu kommer det spændende øjeblik. Okay, så kan man gøre sådan her. Ej, hvor fedt. Det fungerer super dårligt, det her. Men altså, i det mindste kan den gøre sådan her.
Okay, det var simpelthen alle pakker. Det var altså nogle gode pakker, synes jeg, I har valgt til os. Jeg ved ikke helt, om jeg synes, det helt var de der 8.000 kroner værd, de pakker, vi har åbnet her. Jeg tror, jeg er rigtig glad for airfryer. Det er rigtigt. Den kommer vi til at bruge. Jeg var mega glad for den der kæmpe vink om min bamse. Ja. Og dem her, de er jo også virkelig pæne. Dem er jeg sindssygt glad for. Der var virkelig mange, der ville have, at vi skulle bestille ting hjem til Baloo. Så han har altså også fået nogle nye hyggelige ting. Og som altid, så de ting, vi ikke rigtig kommer til at bruge, dem kan vi enten ned til Røde Kors, eller give til vores familie eller venner. Så tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at abonnere og tryk på klokken her på vores kanal. Det betyder sindssygt meget for os. Og næste søndag er altså den 1. januar. Og den skal I glæde jer til, den video. Fordi det bliver årets første video, som bliver rigtig vild. Rigtig, rigtig vild. Og rigtig, rigtig god. Så ses vi på søndag. Det tror jeg, vi nok lige vil gøre. Hej, hej.